Jesper, vi står foran en teltvogn, som du har sovet i nat, og vi er jo lige i slutningen af november her. Det er ikke specielt varmt, men hvad er det for en vogn, og hvorfor har du gjort det? Jamen, det her det er jo en Combicam Country, som er opbygget på den måde, at man har en fast bund inde i selve sovekabinedelen, og så har man en fortelsdel. Og der synes vi, det kunne være interessant at så prøve at bygge varme i den her sengeafdeling herinde. Og det har vi så gjort via sådan en kroningsheat 1500, som giver 1500 watt fra sig på strøm. Ja. Der har vi så ført varmeslanger rundt inde i selve sovekabinen derinde. Og det har sådan set gjort, at da vi vågnede her i morges, der stod temperaturmåleren på bilen på -2 grader. Og vi havde faktisk 10 grader inde i sovekabinen. Og det derinde føles varmt, når det er sådan? Ja, det vil jeg sige. Altså, i teltvognsforum, der er det temmelig godt. Der er det luksus. Ja, det kan man sige. Ja. Men der er også noget med gulvvarme? Der er også gulvvarme i den, ja. Der har vi monteret folievarme nede på bunden, så da jeg stod ud i morges, i bare fødder, så er det faktisk dejligt lunt at træde ud på det. Hvorimod fortælle, det er jo egentlig temmelig koldt at komme ud i. Combicam har nogle gange været lidt ind og lidt ude af billedet. Hvordan er situationen nu? Jamen, situationen er blevet anderledes. Der er kommet en ny koncern bag Combicam. Artcock fra Holland har overtaget selve udbredelsen af Combicam. Det gjorde det for 3 år siden. Ja. Og det er gået stærkt fremad siden. Mange produktudviklinger, ikke også? Blandt andet i fortællet en helt ny gummibund, der er lagt ud, som gør, at der på ingen måde kan komme fugt ind i det. Det synes jeg, det er kæmpe ting. Så der er fast gulv, kan man sige, eller lukket gulv, kan man lukket sige. Lukket gulv, ikke? Ja. Og det er nogle af de ting. Combicam er kommet med det her nye IQ-stof, som den her vogn også er bygget på, som er åndbart, men væsentligt mere smudsafvisende og mere vandafvisende, end man har set tidligere. Men det er jo en vogn, som man jo typisk bruger om sommeren. Men hvor starter priserne hen? Jamen, priserne for Combicam starter fra omkring 78.000. Nu den her model, Combicam Country, det er deres topmodel, og den, koster små 94.000. Men der har du altså så også alt. Der er påløbsbremse på den, der er alufælge, der er fuldt udbygget køkken, der er lamelsenge, du har en speciel topmadras indbygget i madrassen, og der er meget høj komfort. Så gennemgribende har den stort set alt, hvad man har behov for. Men de mennesker, der køber dem, er det fordi, at det er livsstilen, når man gerne er til det? Man vil gerne høre vinden i træerne, eller er det på grund af, at man har en bil, der ikke kan trække en stor campingvogn? Jeg tror meget, det er livsstilen et eller andet sted. Det fornemmer vi, at de folk, der kommer ind, de går ind ikke ud og kigger på en brugtvogn. Nu koster den her omkring 90.000, ja. og det er slet ikke det, der er planen for dem. Det er simpelthen det frie og nemme liv. Og så tror jeg et eller andet sted, at økonomien kommer sekundær på det. Selvfølgelig er det et plus, men det er ikke det primære for dem, der køber de her vogne.